Hej på fars dag. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Skål. Fars dag her. Klokken 3 i Svenstrup. Hobrovej 150. Der er så mange mennesker. Det er helt vildt. Vi sidder sammen her. Så mange mennesker. 50 kroner. Det er rigtigt. Sylvester, jeg filmer. 50 kroner for det her. Folk, de er i kø. Skal I se? De er i kø. Hvor fanden er I henne? 50 kroner på fars dag. Det var da utroligt. Hvor er I henne? Fordi kan I få det her tilbud andre steder, så kommer jeg også. Det gør jeg. Så ja. Eller håret sidder forkert. Ja. Nå, jamen tak for nu. Jeg vil lige nyde min mad i ro, til vi ses næste gang, ikke?